skal vi kigge på min motorcykel. Min Suzuki TU 250X. Den er fra 1999, og selvom den er ikke så stor, så er den virkelig pålidelig og rigtig nem. Der har været rigtig mange mænd, der undrede sig, at det er den, jeg kom fra Danmark af. Som sagt, den har rigtig meget god power i sig. Så igen, lad være med at begrænse dig med din motorcykel i forhold til, om den kan klare turen eller ej. Det kan den sagtens. Det er kun din mindset, du skal få styr på. Du skal ikke lade dig stoppe i forhold til at tage på tur. Og så, nu er jeg pakket, nu skal jeg videre. Det ligner et meget charmerende sted. Der er meget vandaktiviteter. Der er nogen, der lærer at sejle. Nu går vi på en promenade. Folk bader. Meget hyggeligt. Jeg tænker, at jeg vil som minimum finde en kop kaffe, hvis ikke frokost. Og så slappe lidt af. Og så køre videre. Måske til Jestembia. Det tænker jeg. Nu skal vi se. Der er nogle fakta om Puck. Puck er en af de ældste byer ved Østersøen. Den blev nævnt helt tilbage i 1200-tallet, og den har stadig den gamle havnestemning. Det kan vi godt se. Byen har en mikroklimaeffekt på grund af Puckbugten, som gør vandet varmere end mange andre steder på kysten. Perfekt til vandsport. Puck er Polens vugge for windsurfing og kitesurfing. Mange af landets mest kendte surfer startede her.
Her finder du Polens mindste havn med en stor historisk betydning. Og det var her i Puck, Polen officielt fik adgang til havet i 1920. Puck har en hyggelig marina, hvor du kan se både gamle fiskebåde og moderne sejlebåde side om side. I marts afholdt byen Slet på Puck en slags sild- og festdag, hvor hele byen duftede af fisk og musik. Det var meget hyggeligt. Så Puck er faktisk et meget historisk sted. Det overrasker mig ikke. Der er rigtig mange historiske steder i Polen. Så hvis du vil windsurfe og kitesurfe, så kan du tjekke Puck ud. Så er jeg i Jastrzębia. Det tog 25 km fra Puck, så igen, der er rigtig mange hyggelige steder rundt omkring, ikke så langt væk fra hinanden. Og nu skal jeg spise frokost, og jeg har fået meget traditionel polsk kyllingsuppe. Jeg må også se, om jeg kan fiske den. Sådan, yes. Meget traditionel med pasta. Rigtig sund. Og så venter jeg på min anden ret, som også bliver en klassisk polsk ret, som hedder schabowy. Og det er, jeg tror det er oksekød. Nå, der er nogen, der kigger på min motorcykel. Det er så hyggeligt. Ja, hun får ikke særlig meget opmærksomhed, så det er rigtig dejligt, når der er nogen, som kigger. Ja, vejret er utrolig godt. Hold da fest. Det er næsten 30 grader, tror jeg nok. Det føles i hvert fald som om. Men jamen, det er dejligt. Det skal man ikke klage over. Jeg tror, at jeg har udtænkt den plan, som er bedst for mig. Det er, at jeg er for at spise frokost. Slapper lidt af, men ellers så vil jeg køre sydpå til den meget specielle region, som jeg har nævnt tidligere. Det er Kashubi-regionen. Og det er der, hvor jeg kommer til at overnatte. Og det er for at bruge min tid på den bedste måde. Plus at jeg kan se, at der er utrolig mange turister. Så det er utroligt pakket. Det bliver svært at finde overnatning til god pris, ikke? Så det tænker jeg, at vi undgår ved at tage sydpå. Nå, men ja, jeg venter lige på min anden ret. Men ellers så kigger jeg lige efter nogle fakta om Jastrzębia, som jeg kan fortælle jer. Byen ligger på stejl klint, der falder direkte ned mod Østersøen. Det er Polens nordligste punkt, markeret med monumentet Nordstjernen. Kysten har
Kysten her består af høje klinter op til ca. 33 meter. Perfekte udsigtspunkter. Byen blev først udviklet som færgested i 1920'erne, især for Warszawas overklasse. Populært sted for vandring og cykling langs kyststien, der forbinder Władysławowo og Różewie Fyr. I Hoddesnok. Jeg ankom i går, og nu skal jeg til at spise min weekendimproviserede morgenmad. Det er fordi, jeg sprang over hotellets morgenmad. Jeg sov længe, jeg sov godt. Jeg vidste godt, at vi slapper af i dag. Og jeg kørte rigtig længe i går. Jeg kørte fra Gdynia til Puck nordpå, Jastrzębie Góra, og så sydpå her til Kaszuby, Polska Schweiz-regionen, og er i nærheden i Katowice, nærheden af Katowice, på et hotel midt i ingenting, midt i skovområdet. Men det er faktisk rigtig godt, fordi jeg opdagede, at der er national fridag i dag, så tingene er lukket. Så det giver ikke nogen mening at skynde sig tilbage ind i byen, hvis der alt er lukket. Så jeg bliver her, overnatter, og så slapper jeg af. Og nu skal jeg spise min morgenmad. Hold da fast. Hvad er det for noget? Vi er på opdagelse, der hvor jeg er lige nu. Og vi kigger på et omvendt hus. Sjovt. Jeg ved ikke, hvad det skal ligesom symbolisere. Eller sige noget. Men det er meget interessant. Kig lige her. Der er også omvendt
lille træ. Jeg skal bare lige... Nej, den anden vej. Derovre. Kan I se det? Der. Der er masser af aktiviteter her i nærheden af mit hotel. Det er faktisk rigtig godt, at jeg blev, fordi som sagt i dag er en fri dag i Polen. Så det er måske ikke det mest spændende at være i en stor by, hvor alt er lukket. Og her kan man i hvert fald gå rundt, hygge. Det har været rigtig godt. Der er restaurant, der er café, der er alt. Så det her, det udnytter vi. Jeg tænker, vi skal gå på en opdagelse. Og jeg må også indrømme, at jeg har brug for at hvile mig lidt og slappe lidt af. Og jeg har kørt rigtig meget i går, som er super fint. Men ja, der var faktisk 2 eller 3 situationer, som var en lille smule farlige, når man kører derude, ikke? Heldigvis sker der ingenting. Og igen, som motorcyklist, så skal man være opmærksom på den fare, der kan være, når man kører på en motorcykel. Det er derfor, teknikken er rigtig vigtig, ikke? At det skal være simpelthen muskel for hukommelse i forhold til, hvordan man reagerer på forskellige farlige situationer. Men som sagt, intet er hent. Det andet er, at jeg har oplevet rigtig meget stress på det sidste. Der har været udfordringer på udfordringer på udfordringer og på udfordringer i forhold til she-rides og det, jeg prøver at skabe med she-rides. Så det bliver også godt at prøve at slappe af og ikke arbejde for meget. Selvfølgelig den her video, det er også lidt arbejde, fordi den skal på YouTube, men I ved godt, hvad jeg mener. Vi skal gå videre. Jeg tænker, at der er sådan en skovsti, vi kan gå på. Den prøver jeg at finde. Der er noget bison her. Og der er en anden her. Ja, der hvor jeg kommer fra, der har vi nationalpark med bisoner, så måske skal vi derhen på et tidspunkt, ikke? Vi kan tjekke det ud. Men nu er i Kashubi-regionen, som også er spændende, utrolig smukt. Og som sagt, det er super unikt ved den her region, er at i Polen har vi faktisk ikke så meget mangfoldighed, når det kommer til dialekter og sprog og kultur. Det er et samfund, der er ret sådan homogen. Vi snakker på den samme måde, vi kan forstå hinanden uden problemer. Og vi har i hvert fald de 2 store regioner, kun de 2 store regioner, der er anderledes i Polen. Det er Kashubi og Silesia-regionen. De 2 regioner har sine egne sprog, som igen, jeg har ikke mulighed for at forstå, så det er meget specielt. Som polak, som sagt, så oplever jeg det næsten aldrig, slet ikke. Og vi er 38 millioner, husk det. Vi er et stort land, 5 gange større end Danmark. Så Kashubi, de har sit eget sprog, og de har simpelthen også skilte på de 2 forskellige sprog, på polsk og kashubski sprog. Så det er spændende for mig at opleve. Ja, det er derfor, det er meget unikt og anderledes. Og det er, kan jeg fortælle jer, og hvis I kigger med, I kan også se utrolig smukt. Ja, vi går videre. Okay, jeg har opdaget noget. Der er et lokale herinde. Lokale til arrangementer. Mega flot lokale. Med bål. Og man kan lege det sikkert. Der er noget
barbecue grill station mulighed her. Og så er det ellers stort. Og jeg tror, at derinde er der et restaurant, som jeg kan måske tjekke ud og få noget at spise, for jeg begynder at være sulten. Det er mega hyggeligt. Så har jeg bestilt noget at spise på den restaurant i QC, og det ser virkelig godt ud. Lad mig prøve at vise jer, hvad jeg har bestilt. Jeg har bestilt traditionel polsk tomatsuppe, og så har jeg bestilt noget kød, og som er måske lidt utraditionelt sammen med kød, så har jeg bestilt et stykke brød med fedt og traditionel polsk agurk. Syltet agurk. Og så har jeg også lille øl. Skål.